Hej alle sammen. Lige nu der sidder jeg nede i studie 2 på Radio Diablo, og klokken den er omkring 7:15. Lige om lidt klokken 8, der skal jeg ind i studie 1, hvor Ronny Garner han sidder. Det er nemlig sådan, at hans nye single, Kærlighed, den udkommer i dag. Og i den forbindelse er han ude på sådan en Danmarks turné, hvor han tager rundt og besøger forskellige radioer og spiller sangen osv. osv. Jeg er så blevet inviteret herned af Lian Sørensen, som er radiovært her på Diablo, og grunden til, at jeg er blevet inviteret herned, det er fordi, at han ved, at jeg gerne vil være tv-vært, og jeg har været i praktik hernede. Og så tænkte han, så skulle jeg da have en lille udfordring. Så den tager jeg med stiv arm, og så ses vi inde i studie 1 lige om lidt, hvor jeg skal smide et lille interview efter Ronny. Vi har besøg her i studiet også af Rasmus. Godmorgen, Rasmus. Godmorgen. Du er åbenbart ikke i skole i dag. Nej, det er jeg ikke. Jeg fik lige lov til at pjekke lidt. Rasmus. Ja, det er sådan. Rasmus Brohave, han har sin egen videoblog, også på Facebook, men i særdeleshed også på YouTube. Og den er ganske populær, ikke det, Rasmus? Jo, det er den. Det går rimelig godt. Mm. Så det er dejligt. Hvad fortæller du om på sådan en blog? Jamen altså, jeg drømmer om at blive tv-vært, så det går nok i bund og grund på det, hvordan jeg fortæller, hvordan jeg udvikler mig osv. osv. Men ellers så er det om omkring mit liv osv. Og du har også taget dit kamera med i studiet her til morgen, og jeg ved, at du har en hel masse spørgsmål til Ronny også. Jeg tænkte, at du bare skal give den gas. Jo tak, jamen det har jeg i hvert fald. Ja, du fyrer op. Ja, jamen Ronny, jeg kunne godt tænke mig at vide, hvordan det er at være, hvordan det er at være kendt lige pludselig, fordi det har du ikke været altid jo. Har du mistet din frihed på en eller anden måde? Eller? Nej, det synes jeg egentlig ikke, jeg har. Jeg har stadig en masse frihed. Selvfølgelig, når jeg går ud og alt det her, så er der en masse mennesker, der stopper mig og vil tage billeder. Og går jeg i svømmehallen med mine børn, jamen så bruger jeg altså også lige 10 minutter et kvarter på, at der er folk, der vil have et billede sammen med mig. Og det gør jeg selvfølgelig. Altså, det er uhyggeligt. Det er uhyggeligt på en eller anden sjov måde. Ikke? Og det kræver ikke så meget tid, altså. Og folk bliver glade for det. Så du har ikke følt, at du ligesom bare gerne vil pakke dig ind i en anden boble, hvor du bare kunne være alene? Nej, slet ikke. På intet tidspunkt. Så det er kun positivt? Ja, meget, meget positivt. Jeg er jo en glad, positiv person, så et eller andet sted, så kom bare du. Det er godt at høre. Medierne, de er jo også tit efter de kendte, kan man sige. Har du nogensinde følt, at de har trådt over tæerne? På intet tidspunkt. Jeg har i hvert fald ikke læst endnu. Nej, okay. Jeg har ikke læst noget negativt omkring mig. Nej. Hvordan kom du i gang med alt det her i Facebook? Eller? Jamen, det var en fejl. Det var en fejl? Det var en fejl. Jeg lagde en video op sidste sommer. Det gjorde jeg for den sags skyld også forrige sommer. Jeg delte så bare ikke offentligt. Og så lagde jeg de her små jokes op, som er taget ud af hverdagen. Ting, vi ser, ting, vi oplever. Se, jeg sammen med sten. Peger kameraet på en sten. Alle sådan nogle platte ting. Men det får jeg smil frem på en masse læber, ikke? Og det var det, der var meningen med det. Ja, altså der er mange komikere, der ligesom også får deres jokes fra hverdagen, men ja. Får du inspiration fra nogen? Ja, Carsten der, og kigge på ham. Jamen altså, der kommer inspiration, når man kører rundt, når man ser ting. Altså, vi er ikke kun to, vi er tre, og så står der et tre, eller et eller andet den stil der, ikke? Der er jo jokes i alt, stort set. Også ja. I sparebæren, sjovt nok. Okay. Nu er du så også begyndt at lave musik. Er det noget, du lavede før det, eller hvordan er det? Ja, jeg begyndte at synge og spille guitar, da jeg var 17 år. Okay. Jeg er 39 år i dag, så det er nogle timer, jeg har sunget, ja. Ja, altså du har jo ligesom kørt, efter du er blevet et Facebook-fænomen, så har du ligesom kørt på den der lidt useriøse, eller sjove, stadig seriøst. Og nu kører du så over i den mere seriøse. Hvordan kan det være? Jamen, fordi igen det her med, at jeg bryder mig ikke rigtig om den her faste røde tråd, vi skal have i musikken. Hvis man laver et, sådan, lad os sige, plat nummer, så skal resten også være det. I det her tilfælde med mig, der vil jeg gerne lave et, der er måske plat, komme med et kærlighedsnummer, lave et andet catchy nummer, lave en sommersang, som er i forskellige genrer, altså forskellige stilarter. Fordi sådan er jeg. Jeg er ikke ens afhængig af, hvornår du møder mig, altså... Der kan ske alt muligt, når man møder mig. Så er du stadig den sjove Ronny Garner fra Facebook? Det tror jeg ikke, jeg skal lave om på. Det kan jeg heller ikke. Det lyder godt. Tak for det. Jamen, selv tak det.